Jeg fik nævnt for lidt siden, at en af de ting, man skal holde øje med, når man laver en blitz, det er, hvor mange punkter, har man lavet i sit hjemland. Det er meget sjældent, man har en dobling med kun to punkter i hjemlandet, men det her det er faktisk et eksempel på en meget fin dobling, selvom man kun har to punkter i sit hjemland. Hvis vi laver en, en, en lille kort stillingsanalyse, så kan vi se, at hvis vi starter med at kigge på, hvor meget ammunition har man i, i zonen, så at sige, hvis vi tæller de to brækker med, som godt nok er ude af spil, forstået på den måde, at de ikke kan flyttes mere, men de er dog med til at holde rød inden for barn, når han er på barn, fordi det blokerer et punktet, så kan vi tælle 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 brækker i zonen. Det er altså to brækker mere i zonen, end man normalt har. Det næste, vi kan konstatere, det er, at rød er på barn med en enkelt bræk og risikerer faktisk at komme på barn. Det er helt sandsynligt, at rød er på barn med minimum to eller flere brækker næste gang. Og det er billigere for, for blå at hit løs i den her situation, end det normalt vil være, fordi rød står man blot i sit eget hjemland, så bliver man nødt til at hitte løs, måske med en tor eller et eller andet, og, og så øh, et eller andet ned herovre fra. Øhm, så, så, hvis rød rammer retur for barn, så får man skud herover, så det er også med til at og give den her blitz styrke. Og endelig, så er man utrolig langt foran i ræset som blå. Så øh, det kan godt være, at det ender med rød for lavet anker, men i så fald, det bedste rød jeg næsten kan håbe på at ende ud med her, det er en eller anden form for holdespil, hvor man er uhjælpelig langt bagefter i, i løbet. Og så har man på den anden side ingen vindende struktur. Så således, at hvis, når der kommer et skud, så er man slet ikke klar til at holde på det blot, man måske måtte ramme. Så, øh, så det viser sig faktisk, at det her det er et kæmpe pas i praksis så taber rød mere end 40 procent i den her stilling. Det er meget overraskende, at det er så stærk en blitz med så tyndt et bord. Men det er altså simpelthen fordi, vi har mange brikker i zonen. Rød har et blot, der er med til at svække hans stilling. Og vi har til med undsluppet vores bagmænd. Det er meget vigtigt. I, i de tidlige blitzer, pas 5 blitzen, der har vi jo to brikker stående hernede. Dem behøver vi slet ikke at spekulere på at få ud nu, for de er ude. Så det er simpelthen, Rød har ingenting kørende her og bliver nødt til at tage det et kæmpestort pas. Uh, her er endnu en stilling uh, omkring blitzen, der kan være med til at illustrere, hvordan man, man skal flytte brækkerne. Som sagt, formålet i en blitz det er at prøve at få lukket modstanderen ud hurtigst muligt, og så kan man derefter begynde at drible sin bagmand ud. Uh, hvis modstanderen har bygget noget struktur, så kan det godt være vigtigt at, at, at prøve at få dem splittet og få dem, få dem lidt uh, med hjemme af, inden man får helt fået lukket blitzen af, således at hvis blitzen går i stå, altså, så brækker ens her ikke fuldstændig midt over to halvdele. Her er vi så tidligt i spillet, at rød har ikke bygget noget som helst, så det behøver vi ikke spekulere så meget på. Vi kan bruge alle vores kræfter på at prøve at lukke rød ud. Her er et eksempel, der viser, at det der med punkternes rækkefølge, det er altså ikke så vigtigt i en blitz. Man kunne godt vælge at lave et firepunkt, fordi det ser pænt ud osv., men man kunne også godt vælge at lave tre punkter for at få afstakket her, men det er altså ikke stærkeste spil. Øh, stærkeste spil med klar maven i den her situation. Det er, at man bruger træerne til at smække modstanderen på barn. Det er det, den en den går ud på, på barn med modstanderen. Og så laver vi simpelthen bare punktet, øh, fordi nu, er der, nu har vi øh, fire doblet styrken i vores spor. Hvis vi kun har et punkt, så danser han kun med, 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 med sekserne her. Øh, og her, der danser han både med etter og med sekser. Så, øh, så det er klart rigtigt at, at bare gå hit og så gå ned og lave sit punkt. Så kommer han nok ind med, med en enkelt brik eller et eller andet, og så skal man altså prøve at, at få hitet løs, og få, få nogle brikker ned i spil herfra hurtigst muligt. Og forhåbentlig så lykkes det at lukke ham ud. Og det kan også godt være, at han ender med et anker, men hvis det så sker, så vil man typisk være ekstremt langt foran i, i race og så er han ude i et holdespil, hvor han er måske 40-50 pips bagud og har ikke bygget noget som helst struktur. Og så kan man nogle gange øh, være heldig, lad, lad os sige, at vi, vi, vi er endt ude i, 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 i den her stil eller et eller andet. Øhm og, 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 og får et valg med at skulle spille en øh, et eller andet nummer, der en 6 er eller et eller andet, øh, så, så kan det godt være rigtigt at, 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 at bare udfordre og sige, at han har ikke noget i bordet endnu, øh, lad, lad os komme hjem, inden han når at få bygget noget, så kan det godt være rigtigt at tage nogle chancer, så man måske har nogle sikre spil på sin egen side af banen, så kan man udnytte det og... og at, at, han har fået et holdspil, hvor han er uhjælpelig bagud, og han ikke har noget vindende struktur. Men som sagt, det gælder om at smække modstanderen på barn og få lavet sine punkter, og det er ikke nogen dårlige ting at lave dem fra bunden af. Så er der kortere vej fra byggerne hen til de åbne huller. Øhm, her har vi endnu et eksempel på noget checkerplay. play. Endnu en gang en 4 3 der skal spille til blå. Øh, vi er igen i gang med en blitz, karakteriseret ved, at vi har lavet nogle af de dybe punkter. Og ved at vi har lavet de dybe punkter, så kan vi sige, så er det umuligt for os at spille en prime. Så vi har allerede afskåret os nogle strategiske muligheder for os selv, så nu bliver vi nødt til at prøve at fuldføre den her blitz. Og hvad har vi så i valgmuligheden med den her 4-3? Jeg fik nævnt, at jo stærkere en spor var, desto større var sandsynligheden for, at man skulle prøve at lave et punkt, hvis man havde valget med at lave et punkt og hitte blot. Her har vi kun et meget svagt bor, og derfor er det ikke nogen væsentlig forstærkning af vores, af vores stilling, hvis vi fx får lavet et, et 4-punkt, eller, eller hvis vi vælger at lave tre punkter eller eventuelt, hvis vi vælger bare at lave et punktet. Et punktet er klart det bedste spil af de punkter, eller af de spil, som, som laver et punkt i bordet. Dels fordi det samler blot op, øh, men også fordi øh, der, er, der er kortere for byggerne hen. Øh, I midlertid forholder det sig således, at vi har kun et to så det er som sagt ikke nogen kæmpe stor forbedring af vores stilling det her. Så derfor så er det altså vigtigere i den her situation, at vælge at hitte herom, end at lave et punkt. Simpelthen fordi styrken af vores bord, den er, den, vi får ikke noget specielt for, øh, skræmmende bord, selvom vi får lavet trepunktsbog ud af det med de her dybe punkter. Det er ikke så giftigt. Modstanderne er som regel øh, modstanderne er ind 75 af gangene alligevel. Og så har vi, ja, så har vi en meget tyndbindende blitz derfra. Så kan vi derimod øh, være heldige, at, at det her blot får lov at overleve, så er der virkelig gode muligheder nu for at gennemføre en blitz, når han er to på barn. Øh, så det er rigtigt i den her situation at vælge at hitte hvor vi for eksempel i i så, at der skulle man ikke hit, der skulle man vælge at lave bord, og det var simpelthen fordi, at der fik man et fempunktsbord ud af det, det var noget ved. Her har vi endnu en, endnu en blitz-situation. Øh, blå har gang i en blitz, men det er, det er ikke rigtig helt lykkedes, og, og det er faktisk lykkedes rød at få for lavet noget struktur, øh, som gør rød stilling meget stærkere. Vi overvejer først, om vi skal doble her som, øh, som blå, og hvis vi sammenligner med den øh, reference, vi havde lige for lidt siden... Øh, øh, hvor man, hvor man spiller 5-2 øh, øh, og, og, og splitter, og man bliver smækket på vejen med pas 5, og man kommer ind med den ene, øh, som kun lige er en, en borderline, øh, øh, ja, det er, det er kun lige en borderline-dobling, hvis man kommer ind på de høje punkter her. Så kan vi jo hurtigt konstatere, at Rød står faktisk meget stærkere, for Rød har bygget noget struktur. Øh, det kan godt være, at vi har lidt flere brækker i zonen, end vi normalt har, men det er slet ikke nok til at kompensere for Røds... Øh, for bedre struktur. Så det her det er slet ikke nogen dobling. Så i stedet for så vælger vi at rulle, og øh, vi slår 4-3. Øh, den bedste måde at spille den her 4-3 på, det er at, at starte med at spille træerne frem, øh, fordi vi kan se, at hvis vi spiller træerne ned, det giver ikke en stor forbedring af vores angrebsmuligheder her, alt den stund vi har nogen, der bygger herfra i forvejen. Så bedste træer, det er klart at spille træerne frem og forberede, at vi kan begynde at få vores bagmænd ud, inden at modstanderen kommer ind og får etableret anker, hvis det mislykkes for os at få dem lukket ud. firen der har vi nogle valgmuligheder. Vi kan vælge imellem at spille den op på 6 Det giver ikke rigtig nogen forbedring af vores stilling. Det kan godt være, at at, at det, det giver lidt flere skud hvis han for eksempel kommer ind med her på, på fire punkter men øh, øh, det er altså bedre at spille den op her så har vi tre byggere, der bygger der arbejder på de punkter her den her kan man sige, den bringer mere ammunition ned, men den er, den er for løs, den giver for mange returskud til rød, og kommer han ind og rammer bare en gang, så er, man, øh, så er man stort set færdig i stillingen. Så vi bliver nødt til at, at prøve at indse, at Blitzen, den, øh, det er ikke sikkert, at vi kan fuldføre den, men øh, vi, giver den, øh, vi, vi spiller lidt non-commitment-agtigt, vi spiller den ind og giver den en chance, står rød over så har vi mulighed for at fortsætte Blitzen, øh, kommer han ind nu og, og forlader et anker eller så har vi stadigvæk en stilling, der ikke er brækket helt over, og øh, vi er helt med, he, med nu.